kort og simpelt. Rigtig vigtigt, at vi husker, derinde, der blev sagt. Det er fucking vores sport, det der. Vi har ikke tabt på det, og det gør vi heller ikke. Så det er vigtigt, hvis vi viser, når vi er på den her bane. Det er ikke den bedste omvarmning, der er blevet mange drenge der ikke før. Men husk på, at vi snakker om det, jeg sagde sidste gang. Hvis det ikke fungerer i fødderne, så er det fucking i hovedet, vi arbejder. Så skal det kunne ses på alle sammen. Det skal gøre så ondt, når vi er færdige med den her kamp, at vi ikke kan bevæge os bagefter. Okay gutter, lad os kigge hinanden i øjnene og gøre det, mand. Vi starter med bolden. Vi har den her bolde. Eller der bliver sagt masser, jeg har ikke så meget at sige. Vi kan kigge hinanden i øjnene her. Ja, et eller andet. Vi kæmper for hinanden her. Vi kommer tre bunde på vores forfra. Er det enige om det? Kom nu. Er det enige? Kom så, dreng. Vi skal nyde det. Og dreng, så godt god. Så godt mod mod. Er vi der? Hvad kæmper vi for? Så! Kom nu, gutter, mand! Så FC Øresund, der er i tiden 15-14 på stadionuret, som jeg har i min hånd, faktisk er foran 1-0. Målet scorer af Øresunds nummer 7, Joachim Dam. Er det pirater, drenge? Så blev du scoret igen, og det var Øresund, der brækte sig foran 2-1. Oplæg, Dylan, målscorer, 2. Så er der tid til lidt pirater igen. Er du klar? Ja! Kan jeg ikke høre? Ja! Ja!
Kom tilbage, Nikolaj. Ja. Tillykke med sejren, Mohammed. Jo, tak i lige måde. Det blev 3 point, det har du lovet mig på mail, det kom der også. Det gjorde det også, det er helt sikkert, ja. Hvordan synes du, kampen ellers skød fremad? Jamen, den forløb lidt, som vi gerne vil have. Jeg synes, vi dominerer rigtig, rigtig meget, men efter vi kommer foran 1-0, der kunne fornemme på, at Lejre var egentlig tilfreds med at bare hæve det ene point, og det ventede på selvfølgelig på den der omstilling eller en standard situation, det fik de. Og derfor var der ingen grund til at forcere spillet. Det er ikke lige en kamp efter min smag, men når modstanderen ikke vil mere end det, og vi ligger, som vi ligger, så synes jeg også, at vi skal tage agt i forhold til situationen og spille efter den omstændighederne. Og da det begynder at spille lidt med, så spiller vi også lidt mere frit, og det, der kunne vi se, at vi var klar på et hold. Så umiddelbart, så er du faktisk tilfreds med drengene med den indsats, de har leveret for dagen i dag? Ja, og så mest er jeg tilfreds med deres disciplin. Altså, det var en disciplineret indsats. Der var ikke mange fejl, vi begik, synes jeg. Super. Jamen, det er egentlig godt at høre, fordi nu har jeg stået en del op på tilskuerrækkerne, og de synes jo med al respekt, ja, det var ikke så spændende fodbold. Men det er jo klart, at man ikke kender disciplinen og baggrunden for, hvordan kampen skal spilles. Hvordan kan vi få gjort det bedre fremadrettet? Fordi det er jo vigtigt, at vi har tilskuerne med os. Ja, absolut. Og jeg sad og snakkede med vores assistenttræner, at det var ikke lige en kamp for tilskuerne. Og det er fuldstændig rigtigt. Men vi skal heller ikke dumme os bare, fordi vi skal underholde. Selvfølgelig skal vi prøve at underholde, det har jeg også lovet. Men vi skal også sørge for at vinde nogle kampe, for at kunne underholde. Og det synes jeg, at det var højsædet i dag, at vinde kampen. Det kunne vi faktisk rigtig godt lide, for nu er det for trods alt første sejr i 4 uger, godt og vel, faktisk. Så 3 point på kontoen. Og, jamen, og spændende fremadrettet. Absolut. Altså, jeg synes stadigvæk, det lyder lidt grotesk, men jeg synes helt klart, at vi er med til hvad hedder det, oprykningsspillet, og det forløber vi, og jeg tror seriøst på det. Og når vi får fat i vores koncept, som begynder at se bedre og bedre ud i dag, det er 3. gang, der bliver skudt på os på standarder. Vi giver ikke nogen mål i vores etablerede spil, og det er rigtig, rigtig positivt. Vi producerer selv i gennemsnittet 6 chancer for en kamp. Så hvis tendenserne holder, så lover jeg, at vi er med i oprykningsspillet også. Nu kan man sige, at nu har jeg jo selvfølgelig også studeret lidt på tabellen, og før den her kamp, der lå vi lige over stregen. Men ikke desto mindre, så ligger Frederikssund jo eksempelvis lige under oprykningsstregen. Og der var kun 3 point til forskel, så der er jo stadigvæk masser af muligheder i den her turnering. Ja, jeg har også set på tabellen, at forskellen på os til nummer 1 var 7 point. Vi mangler stadig nummer 1. Vandt vi i dag, så er der forhåbentlig kun 4 point, og så har vi stadig 6 point at slås med indenom. Så jeg tror på det. Super. Tillykke, og tak for det. 1, 2, 3, 4, 5 og 6, 7, 8, 9, 10. Hvem var det, der vandt i dag? Det var det for dem, så det. Hey, hey, hey! Hey, store fatter! Siger du hvad? Ja, gutter. Far, jeg spiller lige over.